Det næste punkt på dagsordenen er første behandling af lovforslag nummer L83. Forslag til lov om ændring af lov om international udviklingssamarbejde af ministeren for udviklingssamarbejde. Forhandlingen er åbnet. Hr. Daniel Toft, Socialdemokratiet. Tak for det. Og det er jo et sådan lidt specielt lovforslag i den forstand, at lovforslaget ikke ændrer noget i selve lovteksten. Omvendt så handler det om et rigtig, rigtig vigtigt emne, nemlig vores oplysningsarbejde om udviklingssamarbejdet. Men altså, det er selvfølgelig sjældent, jeg har ikke prøvet det før i hvert fald, at vi behandler et lovforslag, hvor der indsættes en paragraf, som der står, der nyaffattes med samme ordlyd som den gældende bestemmelse. Men årsagen er jo altså, som der står i bemærkningerne til forslaget, at gøre det muligt at ændre bemærkningerne til bestemmelsen med henblik på at nedlægge Danidas oplysningsbevilling og Danidas oplysningsudvalg. Og hvorfor er det så, at Danidas oplysningsbevilling og Danidas oplysningsudvalg skal nedlægges? Baggrunden er, at der har været lavet nogle undersøgelser og evalueringer, som peger på, at selvom meget fungerer godt i oplysningssamarbejdet, så er der også nogle ting, som kan fungere endnu bedre. Sådan så, at vi kan nå bredere ud med oplysningsindsatsen, også til dem, som ikke i forvejen er interesseret i udviklingspolitik, og så vi kan tænke oplysningsaktiviteterne og vores engagementsaktiviteter bedre sammen. Som det fremgår af bemærkningerne, så er det, der er hele formålet med det her forslag, lige netop at iværksætte nye former for oplysnings- og engagementsaktiviteter med bred gennemslagskraft og med styrket sammenhæng mellem oplysnings- og engagementsaktiviteterne. Og det her oplysnings- og engagementsarbejde, det er bare rigtig, rigtig vigtigt. Det er et meget, meget vigtigt grundlag for hele vores udviklingssamarbejde, at befolkningen er oplyst om både behovene og udfordringerne ude i den store verden, i mange af verdens fattigste lande, men selvfølgelig også om den danske indsats i de her lande, og hvordan Danmark bidrager til at løse nogle af de her udfordringer. Derfor så synes jeg, det er positivt, at der er blevet set på oplysningsarbejdet, og at man lægger op til med det her forslag, at nå endnu bredere ud og også få sammentænkt det her oplysningsarbejde med engagementsarbejde. Derfor så støtter Socialdemokratiet forslaget, og jeg skulle hilse fra Radikale Venstre, hvis udviklingsordfører desværre forhindret grundet noget barns sygdom, så skulle hilse fra Radikale Venstre sige, at de også bakker op om forslaget. Tak til ordføreren. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Derfor siger vi tak. Det bestemmer du selv, men du er meget velkommen til det. Jeg synes, det er en god idé at gøre det. Talerstolen er vant til det. Det var meget sent, den kommer. Uff, ja, vi er fleksible her. Daniel Toft tilbage, og så næste gang så trykker Christian Juhl lidt hurtigere på knappen. Værsgo, hr. Christian Juhl. Jeg er en ældre herre, og det er ingen undskyldning, men det er måske en slags forklaring. Tak, fordi jeg måtte stille et spørgsmål. Jeg vil høre, om Socialdemokraternes ordfører ikke synes, det er en god ting at have armslængde principperne i behold, når man arbejder med udviklingsbistand, og når man også arbejder med bevilling af penge til enkeltpersoner og organisationer, også når man skal lave et tidsskrift. Hvorfor skal det være direkte under ministeren, i stedet for at være placeret i et udvalg, hvor forskellige interesser kan diskutere det, inden det bliver besluttet? Okay. Det med armslængde er et meget, meget vigtigt princip, og sådan som jeg læser dels forslaget, men også nogle af de planer, der er, så styrker det her sådan set armslængden. Det er i hvert fald sådan, som jeg forstår det. De puljer, der er blevet lagt, der lægges op til, som skal afløse den her Danidas udvikling og oplysningsbevilling, de nye puljer, der lægges op til, der skal være nogle eksterne puljeforvaltere, som skal administrere dem og modtage ansøgninger på dem, og det er jo lige præcis også for at styrke armslængden. Så ja, armslængde er vigtigt, og det synes jeg også er det, der lægges op til. Hr. Christian Juhl? Det forstår jeg ikke. Hvis man har et udvalg i forvejen, og man som tager stilling til det, det fjerner man.
Og så siger man, at man skal prøve at se på noget nyt, men indtil da man har fundet noget nyt, så er det ministeren, der bestemmer. Det er der ikke meget armslængdeprincip i. Ordfører, værsgo. Altså, der har været en pulje, som har ligget, som jeg forstår det, i ministeriet, hvor ministeren har udpeget de medlemmerne af det oplysningsudvalg, som har taget imod ansøgninger til puljen osv., altså som har ligget i selve ministeriet. Nu laver man nogle nye puljer, som kommer til at ligge hos en ekstern puljeforvalter, hvor det ikke bare er ministeren, men også andre, som indstiller medlemmer til det udvalg, som skal tage stilling til ansøgningerne fremadrettet. Og beklager, hvis det bliver lidt teknisk, men altså, hvis man tidligere har haft et udvalg liggende under ministeriet, og nu ligger det hos en ekstern bevillingsgiver, så synes jeg da sådan lige umiddelbart, at det taler for, at der vil komme en større armslængde. Katarina Ammitzbøll, Konservativ Folkeparti, værsgo. Ja, tak for talen, og det er jo fint også, at man kan tænke noget nyt ind i formidling af udviklingsbistand. Men jeg vil gerne høre, om ordføreren kan præcisere lidt, hvad der menes med, at man skal have en bred gennemslagskraft hos befolkningen og bedre sammenhæng mellem oplysninger og engagementsaktiviteter og målgruppen. Hvad er det for en sammenhæng, man vil have både mellem oplysning og engagement? Hvad er det for en engagement? Og hvad er det for nogle målgrupper, man retter sig mod? Det lyder som, der er flere kategorier her. Tak. Ordfører? Det kan godt være, at vi også skal have ministeren til at svare på nogle af spørgsmålene. Men jeg vil gerne altså give et bud. Altså, der er lavet nogle undersøgelser og evalueringer af, hvordan oplysningsarbejdet fungerer i dag, og meget fungerer godt. Men der er også noget, der tyder på, at man ikke er kommet bredt nok ud i nye nok målgrupper. Fordi der er jo nogen, altså der er måske nogle målgrupper i Danmark, som sådan har en mere naturlig interesse på forhånd i, hvad der sker i forhold til udviklingssamarbejdet. Og så er der andre målgrupper, som er sværere at nå. Altså måske bliver det lidt karikeret, men jeg vil for eksempel gætte på, at i forhold til undervisningsdelen, som jo også er noget af det, som kommer til at indgå i en ny pulje, at der er det måske nemmere at nå for eksempel altså gymnasielle uddannelser, end at nå erhvervsskoler for eksempel. Så det at kunne nå ud til nogle nye målgrupper, som måske er nogle af dem, som ikke i forvejen har en naturlig og interesse i udviklingsarbejde. Altså det at nå ud til nogle nye målgrupper, det synes jeg er vigtigt, og det er noget af det, som jeg i hvert fald forstår, at man forsøger med det her. Fru Katarina Ammitzbøll? Ja, værsgo. Ja, tak. Altså, man bygger på en evaluering tilbage fra 2016, og der er ligesom to ting i den evaluering, man kan se. Det ene var, at det var administrativt lidt bøvlet, og det andet, det var ikke særlig effektivt. Hvad tænker man vil gøre nu af nye former, og noget, man har jo nedlagt magasinet 360 grader, hvad er det, man vil så gøre i stedet for, og tænker for at være mere effektiv og målrettet? Ordfører, værsgo. Jamen, der er forskellige ting i det. Der vil komme en afløser for 360 grader, som forhåbentlig når længere ud. Så i forhold til den oplysningsbevilling, så vil der komme... Der er jo i forvejen en engagementspulje, som har kørt, så vidt jeg husker, i 2020 og 2021. Og det vil man lave om til en oplysnings- og engagementspulje, netop fordi, at oplysningsarbejde og så altså det, at folk engagerer sig, de to ting hænger sammen, så det synes jeg giver udmærket mening. Så vil det også være, som jeg forstår det, en yderligere pulje, som forkortes globus, som er meget målrettet uddannelser, og altså studerendes, elevers osv., forståelse for udviklingsproblematikker i ulandene osv. Og der er det som sagt også formål at nå bredere ud, så det ikke kun er dem, der i forvejen interesserer for det. Så siger vi tak til ordføreren. Nu er der ikke flere kort bemærkninger. Tak for det. Ja, så fik vi tørret af nok en gang. Og så er det fru Karen Ellemann. Venstre. Som den forrige ordfører, så vil jeg da også starte med at konstatere, at det er lidt en sjov ting at stå til en første behandling af et lovforslag, som rent faktisk ikke går ind specifikt og ændrer paragrafferne, men ændrer i bemærkningerne til paragrafferne. Men det skal gøres, og det skal gøres ordentligt, og således har vi nu den her første behandling. Essensen i det her er for mig at se lige præcis den folkelige støtte, det folkelige engagement i det udviklingsarbejde, som udføres af Danmark med gode danske skattekroner. Danmark er blandt top 5 i verden af lande, altså af nationer, der yder mest i udviklingsbistand. Og derfor så
vi ordfører, der sidder til stede i salen i dag, og sammen med ministeren, ja, for os er det indlysende, at det er vigtigt, og det er noget, vi grundlæggende støtter. Der er en meget, meget bred politisk opbakning til Danmarks position på den scene. Mange mandater står bag vores udviklingspolitiske strategi. Det er stort set alle Folketingets partier på nær to. Så der er altså en bred politisk opbakning til det udviklingspolitiske arbejde. Og når jeg så kigger på forsamlingen her, jamen, så er det også blandt os det her med at få gjort udviklingspolitik til en folkesag, at endnu flere engagerer sig, støtter, forstår, at det betyder noget, at Danmark engagerer sig, både bilateralt og multilateralt, at vi er med dels i FN, i EU, men jo også i de direkte programsamarbejder med de enkelte lande. Og når vi tager til folkemøder, uanset om det er folkemøde på Bornholm eller folkemøde i Kenya, jamen så oplever vi jo også et stort engagement i forhold til det udviklingspolitiske arbejde. Men det kan da godt blive bedre, og det er det, der er baggrunden for, at vi justerer på det her. Og det er jo ikke forkert, når den konservative ordfører sådan lige pointerer, at skal man være lidt bekymret for, at ministeren nu alene får beføjelser til at beslutte, hvad der skal laves af oplysningsindsatser. Og til det vil jeg blot signalere, at det er ikke min forventning, om end det er reelt det, der sker. Men fordi vi netop har lavet en udviklingspolitisk strategi, og rigtig mange af partierne står bag det, så er det også min forventning, at det er noget, vi fremadrettet også kommer til at dels være orienteret om, og jo også vil kunne brokke os højlydt over, hvis ikke vi mener, at det giver mening i forhold til den vigtige oplysningsindsats, det vigtige oplysningsarbejde med, hvad udviklingsmidlerne bliver brugt på og til. Så med de bemærkninger, jamen, så er det klart Venstres hensigt, at vi vil støtte dette lovforslag, eller denne ændring af bemærkningerne, som det reelt er. Det vil vi støtte, og vi vil støtte det i en forventning om, at vi får lavet masser af godt oplysningsarbejde om den danske udviklingsbistand, også i fremtiden. Og når man tænker på mængden af høringssvar, som kom efter høringen her, så vidner det jo også lidt om, at de organisationer, som forvalter rigtig mange af midlerne, sådan set også er positivt stemt over for den her justering. Og jeg ved ikke med mine andre ordførerkolleger, om indbakkerne hos dem er svulmet over med vrede eller bekymrede mails fra aktører, som gerne så det anderledes. Det har der i hvert fald ikke været i min indbakke, og det tager jeg også som et signal om, at det her formentlig ikke er helt skævt. Men naturligvis vil det være noget, vi skal følge. Det er noget, der interesserer os. Det er vigtigt, at vi prioriterer oplysningsindsatsen, sådan så der vedvarende vil være opbakning til, at Danmark er aktiv på den internationale scene, og i særdeleshed, at vi er aktiv i forhold til udviklingsbistand. Der er her en kort bemærkning til hr. Christian Juhl, Enhedslisten. Værsgo. Ja, nu undrer det mig jo ikke, at Socialdemokraterne og Venstre kunne finde på at blive enige om, at det er rigtig godt, at ministre beslutter mere, end de gør i dag, fordi de har tradition for at sidde i regeringer. Men det ender jo ikke på, at hvis man skal snakke om den reelle verden, altså der hvor et medie kunne gøre gavn, der hvor rejselegater og oplysningsmidler kunne gøre gavn, det er jo det, vi skal snakke om. Og der vil jeg gerne høre Venstres ordfører, hvad har hun at have sine forventninger og sine formodninger i? Har hun en aftale med ministeren? Har hun fået en særlig orientering om det? Fordi vi er der nogen, der overhovedet ikke har hørt om det her før, selvom vi har stillet adskillige spørgsmål, siden vi lavede strategien om, hvad er meningen med lige pludselig at lukke kassen både det ene og det andet sted? Ordfører? Men sandheden her er jo, at kassen er ikke lukket, men kassen bliver flyttet. Og det synes jeg er ret vigtigt. At det her er ikke et forslag, der går ud på, at nu skal der ikke bruges midler og tid og kræfter på oplysningsindsatsen. Nej, tværtimod, der er sådan set plads til forbedring. Og med afsæt i lige præcis den udviklingspolitiske strategi, ja, så har jeg ikke samme type bekymring. Og jeg anerkender, det gjorde jeg også i min ordførertale, jeg anerkender, at det her er en bemyndigelse til ministeren, men med en klar forventning fra i hvert fald mit parti, om at man som minister forvalter den bemyndigelse på ansvarlig vis, underforstået, at man naturligvis er
i dialog med de partier, der bakker op om den udviklingspolitiske strategi. Og i den sammenhæng er det jo nyt, at Enhedslisten er en del af den udviklingspolitiske strategi, og dermed kan det jo også godt være, at den erfaring med, hvordan et sådan samarbejde fungerer, stadigvæk er i sin udviklende fase. Hr. Christian Juhl? Nej, det er ikke noget nyt. Vi var bare i en periode ikke med i en strategi, som var ekstremt borgerlig og ikke havde noget med udviklingsbistand at gøre, derfor var vi ikke med. Men jeg kan høre, at ordføreren ikke har noget at have sine formodninger i, udover sådan de gode hensigter. Men oplysningsudvalget blev nedlagt. Oplysningsbevillingen blev lukket. 360 grader blev lukket. Det er ikke noget med, at det ikke er sket noget. Der er rent faktisk sket noget meget, meget konkret i løbet af det sidste år, uden forklaringer. Ikke engang, når man spørger om det, så får man en ordentlig forklaring på, hvorfor sker det, og hvad er alternativet. Men kan man godt leve i politik af bare sådan her formodninger, og det skal nok gå det hele? Ordfører, værsgo. Det er ikke nogen hemmelighed, at hr. Christian Juhl og jeg har forskellige tilgange til, hvordan vi rent faktisk arbejder med den udviklingspolitiske strategi, og hvordan vi læser teksten, og hvordan vi er indgået i det her samarbejde. Og det er ikke nok at sige, at man formoder, men erfaringen tilsiger mig, og erfaringen har jeg i forhold til, hvordan man som minister påtager sig det her ansvar med, at man naturligvis skal have Folketingets opbakning til de ting, for ellers kan man have Folketinget imod sig. Og det er jo sådan set ikke det, en minister ønsker sig. Så derfor er jeg ikke bekymret på samme måde, som jeg ved, hr. Christian Juhl altid er det. Tak til ordføreren. Der er ikke flere korte bemærkninger. Og derfor går vi nu videre til næste ordfører, som er hr. Søren Espersen, Dansk Folkeparti. Ja, mange tak. Da min ven, hr. Alex Arnsen, er blevet syg, så har jeg fået opgaven at stå her, og vi har talt lidt sammen om selvfølgelig vores holdning. Og som vi kan se det, så er der to muligheder. At det her, det foregår, oplysningsarbejdet foregår gennem Danida, hvor man kan søge dem, eller så bliver det nu disponible for udviklingsministeren. Og jeg vil sige, hvis jeg skal summere op, inden jeg overhovedet begyndt at sige noget, så er vi det, vi kan kalde tøvende positivt indstillet. Det er et nyt begreb, tror jeg nok. Men vi er lidt tøvende omkring det her. Det har forskellige årsager. Jeg synes, argumenterne for vedtagelsen af L83, den leverer ministeren jo i lovforslaget, og de argumenter, han har, synes vi virker solide. Men vi savner lidt argumenterne imod. Dem er der altså også nogle af, der har været nogle, altså de hørte myndigheder, de har forstået ingen substantielle indvendinger. Dog er der noget fra Røde Kors, som jeg synes, man skal hæfte sig ved. Nemlig, at man er lidt nervøs for, at de midler, der var afsat dengang, nu kommer til at gå til ministerens projekter og ønsker, at organisationerne de så bliver afskåret fra det. Så er vi i princip også lidt lorne i Dansk Folkeparti, når snakken falder på regeringens kommunikationsindsatser og kampagner. Også det her med ministerbemyndigelse er vi i princip tøven overfor. Det er også værd at tage med. Jeg vil sige, at det er lidt modstridende ting i det, der bliver fremlagt. Altså, i indledningen til lovforslaget, der blev Danidas oplysningsbevilling evalueret med en rapport, der blev bestilt i efteråret 2016. Og der står der, at ordningen altså med Danida er, citat, administrativt tung, citat slut, og at de støttede aktiviteter trods højt kvalitetsniveau manglede gennemslagskraft hos en bredere del af befolkningen. Det er selvfølgelig ærgerligt, når man ikke når sin mål, men i selve evalueringen, der står der faktisk noget, som er i direkte modstrid med det, nemlig at, citat, oplysningsindsatser støttet af Danidas oplysningsbevilling er generelt relevante og af høj kvalitet og viser interessante og nyskabende vinkler på de udfordringer, udviklingslandene står overfor. Så det er jo diametralt modsat, og endnu vigtigere kan man sige også, at evalueringen jo konkluderer, at bevillingen bør fastholdes i ministeriet som en ansøgningsbaseret pulje, i det den bidrager med kvalitetsprodukter på afgrænsede indsatsområder til øget forståelse for udviklingslandenes udfordringer, citat slut. Men man kan spørge sig selv, hvorfor ministeren ikke har
har det med konklusionen i lovforslagets indledning, men det vil jeg selvfølgelig overlade til ministeren at svare på. Altså, hvad ligger der til grund for, at man ikke skeler til evalueringens konklusion, at en ansøgningsbaseret pulje er den bedste måde at sikre oplysning på? Endelig, hvordan vil ministeren sikre den samme høje kvalitet i oplysningsarbejdet, hvis lovforslaget vedtages? Hvordan vil ministeren sikre en større gennemslagskraft i kommunikationsindsatsen, hvis lovforslaget vedtages? Og slutlig, hvordan vil ministeren sikre det her såkaldte armslængde princip i forhold til fordelingen af midler, hvis lovforslaget gennemføres? Men altså en afrunding, som jeg startede med. Dansk Folkeparti er tøvende positivt indstillet. Tak. Tak, også for det nye begreb. Tak for det, Søren. Næste ordfører er hr. Rasmus Nordqvist, SF. Jo, tak. Det er så vigtigt, at der sker oplysning omkring internationalt udviklingsarbejde. Det er enormt vigtigt, at vi sikrer, at det ikke er sådan noget, der bliver givet over i et hjørne af Udenrigsministeriet eller et hjørne i Folketinget, der behandler vi de her ting, og ellers så er vi lige glade. Fordi hvis vi skal sikre det, som vi ønsker i SF, det er sådan set, at vi giver mere i udviklingsbistand, så tror vi også på, at det er vigtigt, at der er en egentlig viden og opbakning i befolkningen. Og jeg kan jo se med misundelse til Sverige og Norge, når de laver undersøgelser af de her ting, hvor stor opbakning er, og selv højborgerlige regeringer, som den tidligere regering i Norge, der jo kunne skrue gevaldigt op for udviklingsbistanden, mens vi er nogle partier, der skal sidde og skændes om at komme med bare noget additionel klimabistand her i Danmark. Og hvis vi skal ændre på den situation, så handler det om oplysning, det handler om inddragelse, det handler om engagement. Og så kan man se på, hvordan man har gjort det tidligere, og sige, det var måske meget godt, da ligesom den tidligere ordfører sagde jo, sådan lidt modstridende ting, der står i den der evaluering. Man kan både læse den, som om det går rigtig godt, og det går ikke så godt. Min egen evaluering er, at det ikke går så godt, fordi vi ikke når bredt nok ud med det. Det er simpelthen det, der er problemet. Og selvom vi er en lille gruppe af Tordenskjold-soldater, som har nyt at læse et magasin som 360 grader, så er det bare ikke godt nok, når vi ikke når langt nok ud. Og derfor så giver det her bemærkningsændringsforslag, rigtig god mening. Vi bliver nødt til at gøre det her på en ny måde. Og jeg er normalt ikke glad for ministerbemyndigelser overhovedet, men jeg synes sådan set, det giver mening her, hvor vi har en strategi, der ligger bredt forankret i Folketinget også. Vi står på skuldrene af. Og da det jo så vores arbejde og vores job at holde ministeren til ilden og sørge for, at det i forhold til den strategi, som den nye oplysningsmidler skal bruges til. Og det er egentlig tryg ved en til det modsatte af bevis, fordi det er vores opgave, og jeg kan jo se rundt på ordførerkollegaerne inden for international udvikling i Folketinget. Det er dygtige kolleger, så jeg tænker, at ministeren han godt ved, at han skal sørge for det gode samarbejde her. Så jeg glæder mig sådan set over, at vi forandrer tingene som fra hvad de var. Ikke at det ikke var godt, men så længe vi ikke når bredt nok ud, så er det ikke godt nok. Så jeg ser frem til, hvad det kan byde på i fremtiden. Jeg håber virkelig på, at mere oplysning også kommer til at skabe den folkelige forandring, der gør, at vi kan få hævet budgetterne for international udvikling, som vi ser i Sverige og Norge, for det, der er brug for. Og vi siger tak til ordføreren. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Den næste ordfører er hr. Christian Juhl. Enhedslisten. Tak for ordet. Det er et højst besynderligt forslag, det her. Ikke desto mindre. Ikke mindst i lyset af, at jeg i hvert fald og andre har stillet en række spørgsmål til ministeren og siger, hvad vil du, når du kan tillade dig at lukke ned for oplysningsmidlerne, og når du kan tillade dig at lukke for et tidsskrift, som har fungeret i, jeg ved ikke hvor mange år, et tidsskrift, som ikke efter min smag er særlig, er super godt, eller var super godt.
uden at forklare, hvad er alternativet. Jeg har spurgt og spurgt, jeg tror 3 gange. Jeg har også gjort det skriftligt, der ligger nogle svar, og der står det, at han er ganske overbevist om, at et nyt tidsskrift, det vil blive både innovativt og på en ny måde komme ud til et bredt udsnit af danskerne. Det kunne jo være rart at vide, hvad handler det om. Jeg har ikke, ligesom Venstre, sådan blind tillid til, at en minister altid finder et guldkorn. Jeg tror, man skal gøre, som vi har gjort indtil nu, styrke indsatsen, men også sørge for at inddrage de faglige kapaciteter, vi har uden for denne meget fine sal, men som så til daglig arbejder systematisk med de her ting. Og det vil sige, armslængde, inddragelse af kvalifikationer er hammerne vigtigt. Nu er det nævnt, at i Norge og Sverige, jeg følger med i det norske internettidsskrift, som er rigtig, rigtig bistandsaktuelt her, det, som er rigtig godt, fordi de tør at være kritiske over for ministeren og politikerne, og også over for udlandsorganisationerne. Det gjorde 360 grader ikke. Der har stort set aldrig været en kritisk artikel i det blad. Det har fortalt om, hvor fortræffeligt det er, og på den måde skaber man ikke begejstring. Der skal man være nuanceret, og man skal være nytænkende. Det kan godt ske, at vi kunne finde ud af det, hvis ellers ministeren inddrog andre end sine egne tanker i sådan et forslag som det her. Og jeg synes, rækkefølgen er forkert. Jeg synes, der er brug for en styrkelse af oplysningsarbejdet. Der er brug for en styrkelse af det, som vi andre blev tændt af, dengang vi var unge. Altså, jeg fik selv et rejselegat fra Danida og var i Namibia i 14 dage, og vidste, at da jeg kom hjem, skulle jeg formidle de her ting til mine kollegaer på arbejdspladsen og rundt i fagforeninger. Jeg blev virkelig begejstret over at kunne gøre det en gang til et andet land. Og det gjorde, at jeg fik en livslang interesse for det område, som jeg har brugt rigtig meget af min tid på. På den måde er der muligheder i det system, vi har, og det kan også forbedres. Men hvorfor i alverden kan vi ikke få løftet sløret for, hvad det er, inden vi skal til at begynde at tage stilling til et lovforslag, som er skruet ganske besynderligt sammen. Man kan næsten kalde udenrigsministerens fuldstændig omlægning af oplysningsmidlerne for den brændte jords taktik. Det har en vis intellektuel skønhed over sig, men risikoen er selvfølgelig, at omlægningen går galt og fører til, at det forholdsvis velfungerende element, man har nu, dør i processen. Sådan sagde Søren Schultz Jørgensen, da han hørte om de her ting. Og jeg vil også gerne opfordre min kollega til at læse den kloge mand Jesper Helgaard, som jo følger det her område med stor interesse. Han skriver, mens alles øjne i 2020 var rettet mod coronakrisen, tog nogen livet af Danmarks af Danidas oplysningspulje og udvalg. Ingen har taget ansvar for eller begrundet aflivningen. Men det er endnu mere betænkeligt, at ingen fra miljøet har hævet øjenbrynene. De har tilsyneladende ikke opdaget det. Jeg har selv prøvet at ringe rundt til nogle af vores organisationer og spurgt dem af, hvorfor har I ikke kommet med en kommentar til det, der er kun Røde Kors og SISU? Og jeg kan godt forstå SISU, fordi de er da meget mere afhængige af de her puljer, end nogen anden er, fordi det er små organisationer. De har sagt, SISU, der mangler armslængde i det her. Hvorfor er det ikke beskrevet i materialet? Hvorfor er det bare beskrevet, at det går over til ministeren? Og det kan jeg godt forstå, at de stiller det spørgsmål. Vi er her som politikere ikke for at klappe ministeren på ryggen. Vi er her for at stille kritiske spørgsmål, når vi skal lave en ny lov. Og det må I jo skille ud over min form, men det opfatter jeg, at det er jeg blevet valgt til. Jeg er nødt til at skrave i lakken, hver gang der kommer et forslag, som ikke ser klar nok ud. Derfor stiller jeg de kritiske spørgsmål. Når ministeren så svarer Rune Lund på et spørgsmål om, hvorfor der spares de 8 millioner kroner på oplysningspuljen, så siger ministeren, at de er bare flyttet til renoverings- og forsendelsesordningen. Renoverings- og forsendelsesordning. Det er en helt anden ordning. Det har intet med oplysningsarbejde at gøre. Det kan det da sikkert få, hvis man laver om på den ordning. Men det har noget med at renovere gamle ting og få sendt dem til tredje verden, så de kan bruges for eksempel hospitalsudstyr og den slags. Så det er da ikke et svar. Og derfor vil jeg gerne have ordentlige svar, når jeg spørger. Også det med 360 grader. Hvordan sikres danskerne en bredere udsnit af danskerne at få oplysninger på en ny og innovativ måde. Det er sådan nogle luftige ord. Hvad kan vi bruge det til? Jeg vil gerne have fast grund under fødderne, når jeg laver om på tingene, og jeg vil gerne vide, hvor ministeren hen er. Tak til ordføreren. Tak. Der er ikke nogen kort bemærkninger, og derfor går vi videre i ordførerrækken til fru Katarina Ammitzbøll, Konservativ Folkeparti. Tak for det. Jeg blev en lille smule overrasket, da vi fik det her lovforslag eller ændring af
af paragraferne, som Venstre rigtigt sagde. Fordi vi har jo drøftet i ellers vores forligskreds, og synes ellers, vi har en sådan rimelig åben og ærlig dialog med ministeren om, hvad der så skulle ske, fordi nu nedlagde man 360 graders magasinet. Man kan have forskellige holdninger til det, men det er ikke så meget det. Det er mere, hvad sætter man så i stedet? Og det er fint at tænke nyt, men vi er bare ikke blevet inddraget. Og nu får man det her, at vi skal stemme for noget, men vi ved ikke rigtig, hvad der er i stedet. Vi ved ikke, hvordan det kommer til at forvaltes. Andet end ministeren får store beføjelser, det har han måske nok allerede, men om ikke andet var der jo et udvalg, der bestemte, hvordan pengene blev fordelt. Det er der jo så heller ikke. Og jeg ved ikke altid, om jeg har helt den tillid hele tiden til, hvordan det foregår med regeringen i forhold til, hvor meget vi er inddraget som opposition. Det er jo ikke det, der ligefrem er tradition for i tide. Derfor så synes jeg, det er problematisk, fordi det er jo simpelthen så vigtigt, at vi får kommunikeret om vores udviklingsbistand. Vi har jo drøftet det i så lang grad, lang tid igennem vores arbejde med den nye handlingsplan. Hvor vigtigt det er. De styrkepositioner, Danmark står for. Det forpligter, når vi kan. Vi skulle sætte barren højt. Vi skulle gå forrest med rettigheder. Vi skulle have den grønne omstilling. Vi skal have naturbaserede løsninger. Kvinder og pigers rettigheder. Hvad det er, vi skal. Også det skrøbelige. De skrøbelige stater, som er jo utrolig svære. Og hvor vi er blevet sat meget tilbage på grund af nu, hvad der er sket i Afghanistan, efter vi har været der faktisk i så lang tid, som vi har i 16 år. Hvordan skal vi så sikre den folkelige opbakning til vores udviklingspolitik og bruge 17 milliarder? Jeg synes, der er nogle meget sådan væsentlige spørgsmål, vi skal stille os selv, inden vi går ind og laver paragrafændringer. For det er jo egentlig ikke det, det handler om. Vi burde have her bredt, for det er også det ansvar, vi har for alle skatteborgernes penge, men også som Danmark på Danmarks vegne, vores renommé, hvad det er, vi gør, og hvad det er, vi kommunikerer ud, og hvorfor. Det synes jeg virkelig, jeg savner. Savner jeg, hvad vi gerne vil med det her, også at tænke nye måder. Det har vi allerede snakket lidt om. Vi har jo snakket om, når vi skal også have fat, det er meget vigtigt at få fat i de unge. Der er mange af de unge, der interesserer sig for, hvad der sker ude i verden. Også hvad vi gør som Danmark. Brug de sociale medier, de platform, som de unge bevæger sig på. Også er vores erhvervsliv med. Der er koblingen virkelig med vores erhvervsliv og hvordan vi kan skabe jobs derude. Også en vigtig del, som vi skulle have med. Og også hvordan vi så skulle koble tingene til udenrigspolitik, til at se det i en større sammenhæng, så bistand ikke bliver set mere som noget administrativt. Så jeg synes, man gør det lidt bagvendt. Jeg vil virkelig have ønsket, at vi var involveret, vi havde drøftet det, hvad det er, vi skal, og så drøftet bagefter måden. Nu bliver det den omvendte vej. Så jeg vil jo sige, at vi må satse på, der bliver armslængde, vi må satse på, der bliver en ordentlig drøftelse, og så med det, så må vi jo bakke op om ændringer til paragraffer. Tak. Tak til ordføreren. Ingen kort bemærkninger, og derfor går vi videre her til hr. Peter Sager Christensen, Nye Borgerlige. Nærværende lovforslag giver ikke Nye Borgerlige anledning til væsentlige bemærkninger. Men i en tid med coronakrise, massiv dansk låntagning, skattestigninger samt mange ekstra milliarder til EU, ja, så bruger Danmark stadig 2-cifrede milliardbeløb på udviklingsministerens område. Vi giver penge væk, som vi ikke har. Det er en helt forkert prioritering. Fokus må være på Danmark og de udfordringer, vi står i. Per automatik skal Danmark afsætte 0,7% af BNI til udviklingsstøtte. Det betyder, at en indkomststigning hos danskerne automatisk medfører, at flere penge sendes ud af landet. I 2021 forventes den danske skattefinansierede udviklingsstøtte at udgøre over 17 milliarder kroner. Det er ikke tiden til at frære 17 milliarder kroner væk. Vi har rigeligt at bruge pengene til selv. Og det bliver endnu mere grælt, når vi ved, at der ikke er meget, der tyder på, at udviklingsstøtten i det hele taget hjælper. Det er ikke Danmarks opgave at redde hele verden. Det kan vi ikke, og det skal vi heller ikke. Vi kan, og vi skal hjælpe i akutte katastrofesituationer, men Danmark skal helt fjerne den langsigtede udviklingsbistand. I stedet kan Danmark hjælpe de fattige lande på den eneste måde, der har vist sig effektiv, nemlig gennem samhandel. Det gør os alle rigere, både vores befolkning og udviklingslandene. Tak for ordet. Der er en kort bemærkning til hr. Christian Juhl. Værsgo. Enhedslisten. Jeg ved slet ikke, hvor jeg skal begynde med sådan nogle holdninger, men jeg vil bare gerne stille et spørgsmål. Er det bedre at lade tingene udvikle sig og ikke forebygge en konflikt, en krise, en sult, en klimasituation, og så hjælpe folk, når først de er ude i krisen og på vej med flygt, som flygtninge?
end det er at forebygge. Hvad er grunden til, at Nye Borgerlige slet ikke kan se, at det er rigtig, rigtig godt at forebygge og opbygge stærke samfund, så mennesker kan bo og leve og udvikle sig og have produktion og skole osv. der, hvor de bor, og dermed forebygge krise, i stedet for at sige, at vi skal kun give nødhjælp, når folk virkelig er i krise. Nej, vi skal da forhindre, at folk kommer i en krise. Er det ikke logik for Nye Borgerlige, eller er det helt sort snak? Ordfører, værsgo. Ja, hvis det virkede, men det gør det jo ikke. Altså, de undersøgelser, der er lavet, viser jo, at udviklingsbestanden ikke har nogen effekt på lang sigt. Hr. Christian Juhl? Nej, det er forkert. Der er ingen undersøgelser, der viser, at det er skidt at give udviklingsbistand. Der er undersøgelser, der virker, at det tager lang tid. Det er fuldstændig rigtigt, men det har vi jo vidst alle sammen. Vi har jo godt vidst, at man kan ikke ændre forholdene i et land på et år, Mali eller andre steder. Og derfor er det forkert, at Nye Borgerlige bliver med at sige, at det viser sig, at det ikke nytter noget. Det gør det. Det nytter i den grad noget, når landene går sammen om netop at sikre de her ting. Og i øvrigt så sikrer det jo også netop erhvervslivet, som Nye Borgerlige så prøver at snakke om, at vi giver langsigtet udviklingsbistand. Tak for det. Så er det ordføreren. Værsgo. Jamen, jeg er ikke enig i det. Altså, den forskning, der ligger, viser, at det ikke har nogen langsigtet effekt. Tak til ordføreren. Jeg skal høre, om der er flere ordfører, der ønsker ordet. Det er der. Hr. Jens Rode. KD. Tak for det. Men det skal jeg gøre ganske kort. Jeg synes, det er et godt forslag, der ligger her fra regeringen. Og nu faldt jeg lige ind i den diskussion om, hvorvidt udviklingssamarbejde det overhovedet nytter. Det nytter i den grad. Og det vil nytte i endnu højere grad, hvis vi lod være med, hver gang der opstår nødsituationer rundt omkring i verden, og tage vores langsigtede udviklingsbistand og flytte det over til nødhjælp, sådan som vi gør. Fordi så fjerner vi jo pengene fra det langsigtede arbejde. Så hvis ikke det virker, så er det mange gange, fordi vi selv hele tiden ligger og flytter rundt på pengene. Men det skal være den kort kommentar til det, der lige udspandt sig her, og som jeg lige nåede at få med. KD støtter naturligvis det her lovforslag. Tak. Tak til ordføreren. Ingen korte bemærkninger, og ikke flere ordfører, som har bedt om ordet. Nej, det er frivilligt, men det er venligt at gøre det. Tak skal du have, Jens. Så er det ministeren. Værsgo. Tak, formand, og tak til alle ordførerne. Det er rigtig godt, at vi har den her debat. Jeg er rigtig glad for, at der er så bred en interesse i oplysningsarbejdet i forhold til internationalt udviklingssamarbejde. Den nye udviklingspolitiske strategi, som hedder Fælles om Verden, som 8 ud af Folketingets partier står bag, handler om at løse tidens store udfordringer i fællesskab. Og det er helt afgørende, at vi har danskerne med i netop den opgave. Heldigvis så viser vores undersøgelser, at der er en stigende opbakning til udviklingssamarbejdet, og at det ligger danskerne meget på sinde, at Danmark hjælper med at løfte de globale udfordringer. Og vi skal blive ved med at have danskernes opbakning. Den brede folkelig opbakning er hele grundlaget for, at vi kan hjælpe så massivt, som vi gør ude i verden. Derfor skal vi skabe muligheder for, at danskerne kan engagere sig i netop det her arbejde. Og når 100.000 danskere i morgen, den 1. december, åbner den første låge i børnenes ulandskalender, så er det et eksempel på, at vi arbejder aktivt for at skabe oplysning, engagement og opbakning til vores internationale udviklingssamarbejde. Og for at bevare den folkelige opbakning, så er det altså helt afgørende, at udviklingssamarbejdet opleves som relevant. Det skal være relevant ude, hvor vi hjælper. Og det skal i lige så høj grad også være relevant for danskerne herhjemme. Og når vi for eksempel har valgt at nedlægge magasinet 360 grader, som flere af ordførerne har omtalt, så er det sket i en erkendelse af, at bladets oplag havde en alt for snæver læserkreds. Alt for snæver. Vi skal investere i oplysningsarbejdet, så det kommer meget længere ud.
Og derfor ønsker regeringen at gentænke, hvordan vi oplyser om og hvordan vi får danskerne engageret i udviklingssamarbejdet. Vi skal kunne lave oplysningsarbejde, som får alle danskere med. Og vi skal ikke kun oplyse dem, der allerede er engageret i arbejdet. Vi skal nå længere ud med vores aktiviteter, end det vi formår i dag. Vi har diskuteret det i ordførerkredsen, da vi lavede vores nye strategi. Det er et grundlag. Og for at nå ud til flere danskere, der vil vi etablere en ny støtteordning for oplysningsarbejdet om udviklingssamarbejde. Og lovforslaget giver mulighed for at nedlægge den eksisterende ordning, som hedder Danidas oplysningsbevilling og Danidas oplysningsudvalg. Ordningen skabte stærke indsatser, men nåede ud til en alt for smal andel af danskerne. Regeringen ønsker, at flere får gavn af de produkter og aktiviteter, som vi støtter, og at vi skal gøre det uden tunge administrationer og med øget armslængde. Flere af I gode ordfører, det er jeg enig i, der var en, der sagde det. Der er virkelig dygtige ordfører og engagerede ordfører i den her kreds. Vi har sagt, at armslængde er nødvendigt, og vi arbejder for mere armslængde her. Lovændringerne ændrer ikke ved, at vi kan iværksætte kommunikationsindsatser i Udenrigsministeriet, og også fremover vil kunne yde tilskud til oplysningsaktiviteter via nye puljeordninger. Vi er allerede i gang med at etablere nye ordninger til oplysnings- og engagementarbejde, og vi gør det i samarbejde med tidligere brugere og med civilsamfundet. De skal kunne se sig selv i de nye ordninger. De skal kunne blive ved med at lave de indsatser, der virker, og de skal kunne lave nye indsatser, der når længere ud til flere danskere. Udviklingssamarbejdet er afhængig af en bred folkelig opbakning. Lad det stå mejslet. Den opbakning kommer af, at vi når helt ud til danskerne. Og så mange som overhovedet muligt skal kende til udviklingssamarbejdet og få lyst til at engagere sig. Det er ideen og det, der skal være nytten med lovforslaget her. Og jeg har behov for som afslutning at prøve at skitsere en lille smule de begreber, der har været rejst af mange af ordførerne. Lad mig starte der, hvor vi fjerner og nedlægger noget. Vi fjerner engagementspuljen. Vi fjerner Danidas oplysningsbevilling. Og vi fjerner Danidas oplysningsudvalg. Og vi fjerner 360 grader som magasin. Hvad laver vi i stedet for? Vi laver en ny pulje, der hedder oplysnings- og engagementspuljen, som får flere penge, end de gamle havde. Og vi laver en ny pulje, der hedder Globus, som får omkring eller knap 20 millioner kroner. Og så laver vi et nyt medie, og det er vi i gang med at finde ud af, hvordan det skal være. Og jeg har orienteret ordførerkredsen flere gange, senest da vi også mødtes og fik noget aftensmad for ikke så lang tid siden. Vi er i fuld gang med det, og når vi kommer til nærmere en målstreg, så skal jeg garantere, at ordførerkredsen bliver orienteret tæt på det. Og det nye medie, det er også for at svare her Christian Juhl, som spørger ind til armslængde og uafhængighed. Det nye medie bliver helt uafhængigt. Hvorimod det gamle 360 grader, det kan man ikke sige var uafhængigt, for det blev produceret i Udenrigsministeriet, og det blev produceret af ministeren selv. Så vi prøver i den grad at løfte armslængdedelen. Vi løfter muligheden for, at alle, der er engageret, hele det meget brede civilsamfund, får endnu bedre muligheder. Og grunden til, at man laver to puljer fremover, det er, fordi man vil prøve at målrette dem. Som hr. Daniel Toft sagde det, så Globus bliver i høj grad til civilsamfund, til faglige organisationer, til uddannelsesinstitutioner og elever. Hvorimod oplysnings- og engagementspuljen, ja, det bliver også til civilsamfund, eksempelvis journalister og formidlere og andre fagpersoner i den type. Så jeg vil også sige til allersidst, at de to nye puljer, det bliver en ekstern puljeforvalter, der bliver koblet på det, og det bliver efter EU-udbud qua størrelsen. Og den eksterne puljeforvalter skal nedsætte et bevillingsudvalg, som er med til at sikre lige nøjagtig armslængden, som jeg var inde på tidligere. Så der er nye muligheder,
Og det er, fordi behovet det er stort, fordi vi fra regeringens side ønsker at følge op på den meget fine udviklingspolitiske strategi, som 8 partier var med til at bakke op i juni måned, og som gør, at den indsats, Danmark yder i dag, fortsat kan ydes, og at det engagement, som jeg og flere af ordførerne har sagt omkring danskernes engagement, er så pokkers vigtigt. Jeg var lige ved at udtrykke det yderligere tydeligt. Og jeg vil egentlig med det samme sige til hr. Christian Juhl, at jeg er i den samme glæde. Mit lange, det har været livslangt indtil nu, engagement for det her område blev også vagt ved, at jeg også gennem en organisation også fik et lille skub og støtte fra Danida. Så jeg er en af dem, der på samme måde som hr. Christian Juhl melder sig i, at en gang smittet med udviklingsarbejdet, altid smittet med det. Tak for det. Og jeg ser frem til, at vi skal behandle lovforslaget, og jeg kan garantere, at ordførerkredsen bliver inddraget og får forelagt de ting, der måtte arbejdes med nu og inden det bliver fremlagt. Tak. Tak til ministeren. Der er kort bemærkninger. Først er det fru Karen Ellemann Jensen, Venstre. Tak for det, formand, og tak til ministeren for at præcisere, og derfor en lille advarsel i forhold til de to korte bemærkninger, der kommer fra min mund nu her, fordi det er egentlig bare et forsøg på sådan ligesom at få manet bekymringerne i jorden. Kan ministeren bekræfte, at den her omlægning, som vi formentlig kommer til at vedtage med et bredt flertal i Folketingssalen, at det ikke kommer til at betyde, at ministeren så får ansat sin egen kommunikationsmedarbejder, som så laver en minister-Instagram-profil, som alene har til formål at profilere ministeren i det udviklingspolitiske arbejde? Minister? Det kan jeg svare entydigt ja til. Det kommer ikke til at ske. Fru Karen Ellemann Jensen? Det anede mig. Tak for at bekræfte det. Blot for ikke, at man gør sig unødigt bekymret. Det andet spørgsmål handler om det her med at give ministeren bemyndigelse. Ministeren har været inde på det allerede, men også bare lige igen for at få præciseret. Når en sådan bemyndigelse gives i forhold til det med at varetage oplysningsarbejdet, så dels kan ministeren bekræfte, at det er sådan set allerede noget, ministeren har haft frem til i dag, men dels også, at ministerens tilgang til det, at have denne bemyndigelse, lige præcis beror på et tæt samarbejde med de partier, der står bag den udviklingspolitiske strategi, og skulle der være en bred modstand, jamen så vil ministeren justere. Minister? Der er ikke noget, jeg i mit hverv som minister er mere glad for, end det brede politiske flertal, som vedtog den udviklingspolitiske strategi i juni måned. Jeg kan mærke det hver gang, jeg diskuterer dansk indsats ude i verden, og jeg fortæller med hvilket bredt politisk fundament, det hviler på, det er en enorm styrke. Og ja, jeg kan også bekræfte, at ministeren får ikke mere bemyndigelse, end ministeren har haft indtil nu, tværtimod. Så er det her Christian Juhl, Enhedslisten. Hold op, det var skarpe og barske og dybdeborende spørgsmål fra oppositionen. Med den opposition, der må ministeren da i den grad blive nervøs. Godt, at der også findes lette spørgsmål at svare på. Jeg vil gerne spørge ministeren. Flere skal have gavn. Hvordan? Flere skal læse nyhederne. Hvordan? Der skal være en øget armslængde. Hvordan? Ja, der skal være en ekstern forvalter, som skal lave et eller andet udvalg. Hvad er det for nogle folk, vi får til at tage de beslutninger? Er det de gode folk for udviklingsmiljøet? Hvad er det for nogle folk, vi får til at lave det? Er det de kritiske journalister, for eksempel, som vi har kendt, og som vi har støttet i Danmarks, eller i Global Fokus, eller andre steder? Man bliver jo ikke ret meget klogere af ministerens orientering her, ud over, at der skal ske noget nyt, og at pengene skal flyttes i nogle andre puljer. Hvad er det af gavn ved at flytte penge over i oplysning, eller over i renoverings- og forsendelsesordningen? Den mangler penge i forvejen. Ministeren, et minut, værsgo. Jamen, hr. Christian Juhl, jeg er glad for at få lov til at forklare. Lad mig først tage 360 grader. Altså, vi har haft det sendt meget bredt ud til dem, der måtte have lyst til at byde ind på og skal lave vores nye medier. Det skal være noget, der har noget modernitet. Det skal være noget, der kan ramme danskerne bredt.
Der er kommet 8 forslag, projektforslag ind. Vi arbejder konkret videre med de 4, og de skal fremsende deres endelige sådan konceptforslag. Det bliver vurderet ud fra en hel række af kriterier, og det skal jo netop være, fordi vi skal have gentænkt hele vores udviklingssamarbejde. Jeg håber på, at der kan ligge noget klart ved afslutningen på det her år, og at vi så ligesom kan arbejde videre i forhold til det. Jeg er personligt ked af, at vi fik nedlagt 360 grader, inden der var noget til at afløse det. Det er ikke sket i min tid som minister, men forud for det. Og vi arbejder ihærdigt frem mod at finde noget, der er moderne og noget, der virkelig kan ramme danskerne. Tak. Det er det, der tjener hele sagen. Hr. Christian Juhl, værsgo. Nu er jeg nødt til at stille et spørgsmål. Hvis ministeren siger, at han er personligt ked af, at tidsskrivet blev nedlagt, men at det faktisk er ministeren selv, der skriver det eller laver det. Hvordan hænger det sammen? Det må da være ministeren, der har besluttet, at tidsskrivet ikke skal udkomme længere. Det er den ene ting. Det hænger ikke sammen. Det andet, det er, jeg synes, det er fantastisk, hvis vi kan få nogle forbedringer ud af det her. Men ville det ikke have været bedre, og så i hvert fald i første omgang måske, at bruge den kreds, som var omkring strategien som en slags tænketank, og ikke bare orientere om, at der sker noget, men at inddrage og få nogle idéer på bordet, inden ministeren begyndte at tumle med det her plan. Tak for det. Minister, værsgo. Ja, det jeg siger, det er, at det var en tidligere minister, der nedlagde det gamle, og det kunne jeg jo ikke ligesom stå på mål for at gøre andet ved end at fortsætte det. Vi har travlt med at få lavet et nyt. I forhold til, hvem er det, vi lytter til? Jeg synes, det er meget afgørende at kigge på de høringssvar, der har været. Det har været sendt ud til 27 NGO'er plus en offentlig høring. Og der er kun 2, der har svaret tilbage, og der har der ikke været nogen substantielle bemærkninger til ændringen i lovforslaget her. Jeg kan garantere, at parterne bliver lyttet til. Og som jeg sagde før, vores eneste formål med at lave det her, det er at lave noget, der er bedre. Og hvem kan primært være interesseret i det? Det kan civilsamfundsorganisationerne. Tak for det. Og så er det her Søren Espersen, Dansk Folkeparti. Ja, tak, minister. Der var et enkelt af de spørgsmål, som hr. Alex Hansen havde bedt mig viderebringe, jeg ikke synes, der er besvaret på. Det er den forskel, der er mellem indledningen til lovforslaget, og så det, som er selve evalueringen, hvor der netop står to, som vi ser det, helt forskellige ting. I indledningen står der, at ordningen er administrativt tung, at de støttede aktiviteter trods højt kvalitetsniveau manglede gennemslagskraft hos en bredere del af befolkningen. Men hvis man så læser selve evalueringen, så står der, oplysningsindsatser støttede af Danidas oplysningsbevilling er generelt relevant og af høj kvalitet og viser interesse og nyskabende vinkler på de udfordringer, udviklingslandene står overfor. Så er det så, at der bliver, vi spørger, hvad ligger til grund for ikke at skele til evalueringens konklusion, som jo tydeligt giver udtryk for, at en ansøgningsbaseret pulje er den bedste måde at sikre kvalitetsoplysningen på. Tak for spørgsmålet, og det er korrekt. Det fik jeg ikke svaret på. Det der med ansøgningsbaseret, det er jeg helt enig i, og det er også det, vi kommer til at køre videre med, hr. Søren Espersen, fremover. Så det her er jo et spørgsmål om, man tager nogle ting med sig. Og det er også derfor, jeg tror, at der er en tillid, også blandt civilsamfundsorganisationerne, til, at vi vil formå at gøre det fremover, som vi også gjorde godt tidligere. Men det, der er hele essensen af det her, det er, at der har været en meget bred erkendelse gennem evalueringer af også, at vi nåede ikke bredt nok ud. Og det der med bare at nå den samme kreds med initiativerne, det er ikke godt nok. Og det lever ikke op til det, der har været den politiske drøftelse bag ved vores nye udviklingspolitiske strategi. Fordi vi har et helt kapitel omkring engagement. Og derfor er tiden inde nu, også med baggrund i sådan en stærk strategi, som vi har, med de prioriteringer, der har været, og fokusering, der har været i det, at sige, nu skal der nogle nye boller på suppen. Og det er det, der kommer nu, både med puljerne, men også med de nye medier. Ja, Søren Espersen. Ja, men man kan alligevel spørge, hvad er årsagen til, at indledningen bliver så fuldstændig forskellig fra det, som er i selve evalueringen? Altså, når indledningen jo slår fast, at det hele er tungt, det foregår administrativt tungt, og der mangler kvalitetsniveau, og så nede i selve evalueringen, der står noget helt andet. Kunne man i det mindste ikke, være færre at tage både for og imod med, sådan at udvalget havde reelt mulighed for at vurdere?
Minister? Jo, og jeg lytter til det, hr. Søren Espersen siger, og jeg tror, når man skal lave store evalueringer og derpå bygge nogle nye justeringer, så kan det være svært at lave en total sammenskrivning af alt, hvad der er blevet givet udtryk for. Men det mange parter har sagt, og det der også har været en politisk erfaring med det her, det har været, at det har været administrativt tungt. Og det er klart, det tjener ikke noget som helst formål, så det er blandt andet også en af grundene til, at vi siger, at det her det skal være anderledes. Og derfor lægger vi det jo også op til, altså til de her parter, der skal administrere det, en ekstern puljeforvalter, at de skal være smidige, de skal være dygtige. Det er det, der klæder vores land, og det er sådan, vi gerne vil have offentlige midler i det hele taget skal forvaltes. Tak for det. Fru Katarina Ammitzbøll, Konservativ Folkeparti. Ja, tak. Jeg hæftede mig ved to ting, som ministeren sagde her, til ligesom at understrege nogle ting. Det ene var den brede opbakning, og det er også rigtigt, der er bred opbakning til strategien. Og det håber jeg også, at ministeren respekterer, at det er det, vi har han har opbakning til. Men ikke andre ting, hvor man måske hvor strategien bliver taget lidt som gissel nogle gange. Blandt andet, når man ser i Deadline og taler om en migrationsfond, og så også siger, at der er bred opbakning fra partierne. Så der er for at sikre, at der er en god opbakning, er det vigtigt, at der er en god dialog. Og ministeren vil garantere involvering. Hvilken form for involvering ser ministeren nu i det videre engagement om oplysning, som er på et kritisk tidspunkt for dansk udviklingsbistand? Tak. Minister. Kritisk tidspunkt for dansk udviklingsbistand. Det forstod jeg måske ikke helt, hvordan det skal tolkes. Jeg vil sige, sådan som verden er, ja, så er verden kritisk. Og derfor er det selvfølgelig også kritisk, at vi er der, og vi er der med den tyngde, vi er. Men jeg kan garantere som minister, at den tætte dialog med aftalekredsen, den skal jeg nok sørge for at følge op på. Og jeg står altid til rådighed i forhold til spørgsmål. Jeg skal forsøge at svare så konkret på det, og ellers må vi have dygtige embedsmænd til at hjælpe i forhold til det. Jeg synes, at vi frem mod lovforslaget her i dag, der har jeg i hvert fald en hel række af tilfælde på, hvornår vi har haft det op i vores ordførerkreds lige nøjagtigt for at drøfte nødvendigheden af at ændre den her bemærkning, for at vi kan gøre det nye. Og jeg har heller ikke oplevet nogen, der har sagt, at det ikke er nødvendigt at lave noget nyt. Jeg har heller ikke oplevet nogen, som siger, at det gamle bare var super perfekt, og det tror jeg egentlig er årsagen. Men jeg kan garantere min åbne dør og den åbne dialog i ordførerkredsen. Fru Katarina Ammitzbøll, værsgo. Tak. Som jeg nævnte, så har ministeren konservatives opbakning til, at vi får lavet noget nyt. Når jeg mener, det er kritisk, så er det, fordi vi står i en svær situation i verden. Vi står med at skifte helt om i Afghanistan. Der er også mange, der spørger jo til, hvad har vores engagement været? Har det været det værd? Vi får kritiske spørgsmål, også fordi vi er risikovillige at gå ud i svære områder, Sahel, Etiopien. Der er meget behov for at kommunikere. Så hvor lang tid vil der gå, før vi ligesom ser noget nyt, og det bliver kommunikeret? Fordi nu der har været meget stille lang tid om kommunikation om bistanden. Tak. Minister? Ja, jeg håber, vi meget hurtigt kan nå hertil, altså det nye medie, for at få det banket ud til hele den danske befolkning. Det håber jeg, vi kan gøre i løbet af første halvår 2022. Det er også der, jeg siger, de fire, der er inde i slutspurten nu, er i gang med at kvalificere deres forslag. Og i forhold til puljerne, der arbejder vi også med stor hast i forhold til det. Tak for det, og tak til ministeren. Der er ikke flere korte bemærkninger, og der er der ikke flere, som vil ordet, og forhandlingen sluttet, og jeg foreslår, at lovforslaget henvises til Udenrigsudvalget, og hvis ingen gør indsigt, betragter jeg det som vedtaget.